Det er en voksen her, ikke? Hvor er moren henne, tror du? Den er lidt længere op. Du er sikker på, at hun er deroppe? Ja. Så. Kommer hun nu? Nej, men nu kommer bæstet jo nærmere. Jeg skal lige med ham der lidt, er det lige mig? Der er 3. 2 uger. Kom så. Så, prøv at vente lidt. Prøv lige at vente lidt nu. Hun går. Parat med lyspistolen eller den der ting. Så for helvede, nu skal den ikke tættere på. Det er en blitte der. Væk med den. Det er da kun en unge, den der. Det er sgu da kun en unge. Ja, det er sgu da farligt nok alligevel. Gå nu med din mor hjem, du. Hvis du farer frem i morgen, så løber han gang der. Så, nu skal den ikke tættere på.